What's up guys, det er Days Tutorial her, klar med en ny video. Og jeg vil lige starte med at undskylde, at jeg ikke har lavet video et stykke tid. Jeg har ikke haft tid til det, og det må jeg undskylde, men nu vil jeg prøve at holde lidt fast i det og lave nogle videoer, så der kommer nogle stykker om ugen. Det vil jeg virkelig prøve at holde fast i nu. I dag, der bliver det lidt kort, altså jeg ved ikke, vi skal måske kalde det en review og ikke så meget tutorial i dag. Jeg vil lige vise det her plugin, der hedder SignColors. Der findes mange, men i et punkt i Max 1.7.2 eller 1.7.3 eller 1.7.4, hvad du kalder det, der var der faktisk nogle andre, som jeg ikke rigtig kunne få til at virke, men det her, det virker altså. Det er SignColors. Og det er meget simpelt. Du installerer det og lægger det i din plugins folder, og så er det ellers bare at reload din server, eller ja, stop og starte igen. Så laver du et skilt, og hvis du så for eksempel skriver og-tegn, og så et L, det betyder, at det skal være bold tekst, altså det skal være fed tekst, og så skriver hej. Så kan du se, så bliver det fed skrift her, i modsætning til almindelig tekst. Du kan også lave med farver, og jeg tror præcis, der er noget, der hedder I. Og der var altså ikke. Men der er nogle forskellige farvekoder kombinationer. Senere røv. Der er nogle forskellige farvekoder, f.eks. den jeg viste før, eller sådan den 6. Det betyder, at det bliver orange. Og det er rød. Det er altså lysere rød, ikke lyserød, men lyserød. Og så har vi vist det her, jeg tror det er gul. Og så har vi, som det jeg vist før, det er fed. Og der findes mange flere. Og det er bare at, nu skal lige gå tæt på. Så, prøv at se, nu virker den. Det er bare mit Minecraft, der er lidt mærkeligt nogle gange. For dig, der vil du nok også godt kunne se det på afstand. Det er bare mit Minecraft, der lige har lidt problemer med at vise det på afstand. Som sagt, ja, så bliver det de her farver. Og det er meget fedt plugins, hvis du for eksempel vil fremhæve noget på serveren. Hvis du skriver en masse tekst der, og du skriver en masse der, så kan du se, og du så laver den der, og så skriver welcome på din server. Og går lidt væk. Så kan du se, hvad er det så, man lægger mærke til først? Jo, det er der hvor så står welcome, fordi det sådan er fed skrift. Så det er meget fedt med det her plugin. Det var sådan set alt lige for i dag. Af den her plugin review. Som sagt, det er på eget ansvar, hvis I prøver noget af det her. Og, eller ikke som sagt, for det har jeg ikke sagt før. Hvis I har nogle spørgsmål, eller vil give mig feedback, så er det bare at skrive til mig. Det vil jeg rigtig taknemmelig for. Så please subscribe, og så kommer der forhåbentlig snart flere videoer. Vi ses.